Det er selvfølgelig vigtigt at gribe alle de nye muligheder. Der har faktisk aldrig været så mange muligheder, der hænger som lavt hængende frugter end lige nu. Og sådan vil det så i øvrigt også være herfra frem efter, fordi at hele den teknologiske udvikling er ved at nå et niveau, der gør, at mange ting, der før i tiden krævede en masse penge og lang udviklingstid, faktisk i dag kan lade sig gøre ganske enkelt og nemt. Og en masse af den her teknologi er jo i dag forbrugerelektronik. Det betyder også, at den er meget udbredt, og det betyder, at der er mange mennesker, der egentlig også er vant til at bruge den. Så der er heller ikke så mange brugerbarrierer i forhold til at implementere ny teknologi. Der kommer også mange medarbejdere ind nu, som er født og opvokset med de her ting, og som også vil have en helt nem og naturlig tilgang til det. Så over en bred vifte, så er der en mængde nye muligheder. Når man så kigger på det her, så kan man sige, at det er jo ikke bare et spørgsmål om at kaste nye komplekse systemer ind, eller nye komplicerede løsninger. Nej, tværtimod, ofte så handler det om at gøre tingene på en ny måde, forenkle dem, afkorte vejen imellem to forskellige steder, eller kombinere tingene på en helt ny måde, som nu kan lade sig gøre takket være den her teknologiske udvikling. Og så er det jo simpelthen en fantastisk måde at etablere en udvidet dialog med borgeren, og måske endda implementere forskellige selvbetjeningsløsninger, som borgeren faktisk vil opleve som en kvalitetsforbedring og en bedre service fra kommunal side. Så der er simpelthen ikke andet at gøre end at se at komme i gang, fordi det er utrolig spændende med alt det, der ligger og venter på os.